Vi går klar til det ultimative hos drengene finale mellem Egeskolen for Værløse og Kerteminde Skole. Her har vi en opstilling, en lidt usædvanlig opstilling i forhold til den, vi normalt ser, hvor det ligner 4-4-2 næsten hver eneste gang. Her har vi noget, vi kunne kalde en 3-5-2. Sådan en lille smule forskudt det hele. Der er spillere, vi skal lægge mærke til. Der er mange faktisk. Nummer 9, Kasper Nibling, han spiller på FC Nordsjællands U17-hold. Der er nummer 11, Mathias Kjærulf, han er topscorer med 31 mål. Og så er der med nummer 10, Morten Larsen, som er kreatøren på dette hold her. En spiller, der har blik ikke alene for at score, men så sandelig også for sine medspillere. Han er virkelig en teknisk lækkerbisken, som vi forhåbentlig også får set folde sig ud i kampen mod Kerteminde-skolen, som vi har her for første gang i finalen. Egeskolen er jo forsvarende mestre, men altså for første gang kan det minde skolen på plads i en finale her. Spillere, vi skal lægge mærke til, der er også et par stykker på holdet her. Og for eksempel, for lige at tage fokus på nummer 10, Rasmus Schmidt. Han har lavet 14 mål i denne skoleturnering her, som startede i efteråret. Han spiller til daglig, eller er til daglig med i OB's U17-trup. Så er altså også en meget talentfuld spiller her. Det er 17 år siden, at Fyn sidst har haft et drengehold i skoleturneringsfinalen. Mens Egeskolen jo altså er noget mere rutineret i den slags slutkampe her. 4 finaler på 9 år, for 3. år i træk i finalen. De har ikke tabt i skoleturneringen siden den 15. november 2007, hvor de tabte finalen til Brandkjærskolen. Masser af fodboldtalent den næste times tid i parken, efter vi først har set pigernes finale, hvor Holmegårdsskolen fra Hjørring vandt med 1-0 over Svaneskolen fra Vækkerløse. Thomas, det er her, den sprudlende danske fodboldungdom blandt andet er. Det kan vi godt forvente os noget af, ikke? Jo, det tror jeg, jeg glæder mig rigtig meget til finalen. Jeg synes, der er rigtig mange spændende spillere på, som vi har kendskab til. Det bliver spændende, som du siger, de to profiler, Morten Larsen og Rasmus Schmidt, at se, hvem af dem, der kan skabe og iscenesætte spillet på hver sit hold. Det forventer jeg meget. Jeg glæder mig virkelig til at måske finde en kommende landsholdsspiller. Ved man aldrig. Der er tidligere fundet landsholdsspillere, også rigtig store landsholdsspillere, igennem skoleturneringen. Lad mig spare lige dvæle en lille smule ved Frank Arnesen, Jon Dahl Thomasson, Peter Schmeichel, Michael Laudrup. Alle har været med i Ekstra Bladets skoleturnering. Og senest Michael Krondeli, der nu spiller i Brøndby. Det var i 1999, og han vandt 2 priser. Og var også med 2 år tidligere i denne turnering her. Så der skal nok være nogen, som vi hører om de kommende år. Kampens dommer er Ken Hansen. Han er Superliga-dommer i det daglige. Det skulle have været Claus Bo Larsen, men han blev skadet i kampen mellem Esbjerg og Brøndby i weekenden. Og derfor vil det første forsøg klædt i hvidt i skolen fra Værløse. Lukas Lerager med en afslutning. Og en målscore på 50-5 har de i den turnering her i skolen. Og må vel egentlig nok også som forsvarende mestre siges at være favoritter. 3 spillere var med i triumfen. I 2008 blev det altså den sidste finale, der er spillet. Blandt dem Mathias Kjærulf, topscorer med de 11 mål. Morten Larsen, som vi nævnte, var spilfordeleren hos Egeskolen. Og så keeperen Mehmet Baktas. Godt starttempo i finalen her. Allerede i øjenfaldet synes jeg, Morten Larsen fremragende ser, at han erobrer en bold og sætter den hurtigt i gang ved at spille den bredt. En lille fin detalje her, hvor han trækker den bagom. Det lover godt. Og første forsøg, som faktisk var ret så farligt, bliver hættet fra Lukas Lerager ind mod Martin Fisch. Ja, han står også fuldstændig umarkeret her bagerst i feltet, og det er meget, meget intelligent at hætte den på tværs. Så er det jo fræk, der er midtstopper, der nærmer sig at se Martin Larsen i parken her for nylig. Nej, et års tid siden, når det var. Og som så vanligt, god opbakning
til denne finale. For første gang bliver den spillet i forårs, både humør og vejr. Solen skinner ned over parken. Normalt er finalerne blevet spillet i november, hvor det både er koldt, regnfuldt og faktisk gråt og trist. Og nu kan det ikke være bedre. Omgivelserne er helt perfekte. Mette Andersen tog vi lige billede, som er holdleder for Kerteminde Skole. Der er faktisk mødepligt i dag for eleverne i parken. 12 busser og masser af lokal sponsoropbakning har gjort, at det er levende herinde. Det er også en anden målfarlig spiller hos Kerteminde. Hattie Ali med nummer 13. Han har også lavet 14 mål som Rasmus Schmidt. Bolderobringen der fra Lukas Lerager. Netop med nummer 10, Morten Larsen, som vi kan se fordeler han af spillet. En fin afslutning her igen, ikke? Går ind og udfordrer godt. Går efter det lange hjørne. Kasper Nibling. Som nævnte altså fra FC Nordsjællands U17-hold. Og træneren for SAS-liga-holdet oppe i det nordsjællandske. Morten Vihorst altså, men også herinde. Og holder øje. Og vender sig til parken, kan man sige, for han har spillet sig i pokalfinalen med sit hold. Kristi Himmelfartsdag. Mange spillere, der tilbyder sig fra E-skolen. Nummer 2 her er Christian Skovsen. Det er Morten Larsen. Anføren, Martin Fisch. Nummer 5 er det Dennis Lind. Bullet med nummer 8. Og nøjagtigt hos, som hos pigerne spilles, der er 2x30 minutter. Og er der ikke fundet en vinder, så går vi direkte til en afgørelse på straffespark. Christian Skovsen. Og det bliver farligt det der. Det kan blive farligt, når den glæder ud over. Til hjørnespark. Til E-skolen. Fin bold frem. Jeg synes, Mathias Kjærhus placerer sig meget, meget, meget klogt på blindsiden af midtstopperen og lige ved at nå frem til en fin spillet bold. Tydeligt, han ligger og lurer de rigtige steder. Og Bullet til Martin Fisch. Det er et såkaldt 10. klasse center i skolen i Værløse, som er en by i det nordsjællandske med godt og vel 13.000 indbyggere. Afleveringen ind mod Mathias Kjærulf.
som vi har i billedet her, altså topscorer med 31 mål. Der er ingen tidligere i skoleturneringen, der har lavet flere end 30 mål. Så det er jo ganske imponerende fra Mathias Kjærulf. Martin Fisch. Christian Skovsen. Ude på højre kanten, Dennis Lind. God bold ind der. Og det er også en lille galt detalje, som kommer netop sammenspillet mellem Mathias Kjærulf og Morten Larsen. Det er Kjærulf, der laver en lille god detalje her. Ja, prøv at se, bolden ind er fantastisk spillet ind. Og så løber Morten Larsen rigtig, rigtig flot løb. Det er lige før, han skal den lande god første gang, men fremragende detaljer. Det er meget roste samspil mellem de to. Mathias Kjærulf og billedet her Morten Larsen, der spiller skolefodbold for 7. år i træk. Han debuterede i sin tid, da han gik i 4. klasse. Ja, det er imponerende. Christian Skovsen. Morten Larsen her. Bulut. Tydeligt billede af kampen, synes jeg faktisk, de første 10 minutter her. Egeskolen prøver at sætte spillet op og få sat det og finde de åbninger, der skal til for at bryde igennem, og Kataminde forsvarer sig klogt og dygtigt. En kastet til. Nej, det blev ændret. Ken Hansen havde faktisk døbt det til. Kataminde-skolen. Det så tidligt her fra, ikke? Det er også nemmere. Dennis Lind. Robin Visti. Hold noget bredt igen, synes jeg, herude, Dennis Lind. Og så er jeg så med en flad afslutning. Står så kompakt, står nærmest med 9 meter nede foran feltet, at der er de nødt til at holde meget mere bredt. Og det, han sparkede til her, det var VM-bolden. Og det er ganske specielt, at finalen spilles med netop den bold, der skal spilles med i Sydafrika. Den er her, den er blevet fantastisk rost. Ja, selv de største stjerner, det kan lyde en lille smule paradoksalt, når man siger, at eller de udtaler alle spillerne, at endelig får vi en rund bold. Og der mener de altså en, der gør, som man siger. Der gør, som man tænker. Eller prøver. Det billede, man har i hovedet. Altså, det bliver udført. Bullet. Og en lind med tværafleveringen, den har været ud over mållinjen. Fine kombinationer omkring feltet her, jeg synes. De kommer tættere og tættere på. Rigtig fine løb og rigtig godt løb på tværs ned igennem det hele. Så rigtig godt løb her og løb på tværs ned. Det er med helst ham, der skal have den her. Ja, vi står herude på tilskuerpladsen sammen med Isabella. Ja. Du er jo kastet med nummer 9 fra Egeskolen, ja. Kasper Nibling. Hvad sagde han, inden han skulle ind og spille her i dag? Jamen altså, nu har jeg ikke rigtig snakket med ham her i dag, for det skal tidligt i parken, men jeg snakkede med ham i går aftes, og han sagde, at han var nervøs og spændt. Men som man siger, når han selv går ind på banen, så tænker han ikke over det. Hvis vi hører dig, altså, er det ikke lidt svært at skulle undvære sin kæreste på så stor en dag? Jo, altså, jeg ved, det er vildt fedt for ham, så jeg er bare glad for hans vegne. Har han lovet, at han scorer et mål for dig? Nej, det har han ikke, men jeg håber, at han gør det. Tak skal du have. Og jeg er det senere. Vi holder godt øje med Kasper Nibling, nummer 9 hos Egeskolen. Og ikke noget at sige til, at drengene er nervøse og har været spændte op til
finalen her. Det er meget stort for dem. Morten Larsen. Ja, det er meget, meget tæt på. Det kan også blive tæt på der. Men afslutningen er ikke rigtig. Jeg tror, det er Lukas Lea, der laver en rigtig god vending ind i feltet. Og tæt på afslut. Jeg stikker, fordi det er rigtig, rigtig godt forsvarsspil. Det ser vi ikke. Det var lige før. Og ikke alene det med at komme ind på Danmarks Nationalstadion. Altså her, hvor FC København spiller, som næsten til dagligt. Men landsholdet også spiller selvfølgelig. Og så også den måde, de gjorde deres entré på til tonerne af UEFA's Champions League-hymne. Flot entré. Ja, det må man sige. Det kan kun være inspirerende. Og der havde de ikke rigtig lige holdt øje med på venstrekanten. Mathias Kjærulf. Og han har det altså med at dukke op de rigtige steder på de rigtige tidspunkter. Jamen lige præcis. Prøv at se her. Han er helt klar over, at den kan blive spillet der. Og ligger igen i en rigtig god position på blindsiden af bakken her. Han har overhovedet ikke øje for ham, så han kan dukke op som trold og en æske. Christian Skovsen spillede i kvarter og første halvleg her, og billedet sådan nogenlunde, som man kunne have forventet det. Storfavoritterne fra Egeskolen. Absolut mest i boldbesiddelse. Forholdsvis tålmodigt også. Ja, det synes jeg. Jeg synes, de venter på chancen, som også skal komme. Jeg synes, de har på nærgående tilbud. Følger bolden godt og hurtigt rundt. Jeg tror, det er vigtigt, at de bliver ved med at holde bredden, så de kan veksle spillet fra side til side. Måske en god omstillingsmulighed her. Morten Larsen, der sætter det i gang. Holder fart i løbende af boldene. Dennis Lind. Fint træk her. Skal der have lidt hjælp. Fine ting ellers, synes jeg, Dennis Lind. Rigtig god detalje her. Martin Fisch. Og masser af plads til Bulut. Morten Larsen. Det er Rasmus Schmidt, der forsøger at sætte noget i gang ud på højrekanten. Nu ligger Rasmus Møller. Mangler lige noget præcision, hvis de skal have omstillingsspillet til at fungere. Ja, det må man sige. Rasmus har vi ikke rigtig fået set. Han er ikke rigtig blevet sat i scene nu, eller sat sig selv i scene. Ikke rigtig fundet de rum, hvor han kunne modtage nogle bolde, og måske kreere noget af spillet for Katamene Skole. Der har vi lidt bredden og vigtigt at spille godt over. Kunne måske godt i den situation vinde ind over spillet igen, jamen vi spiller 2-3. Og der kun var en mand i feltet. Selvom han dukker op de rigtige steder. Den gode Mathias Kjærulf. Der sidder tre gutter her. 14 er der på hvert hold. Og tre, altså på bænken. Og de skal simpelthen nok komme ind. Og det er kutyme. Og ligger også lige for selvfølgelig.
at alle får lov at spille en så stor kamp. Det ultimative efter en lang, lang sæson i denne udgave af skoleturneringen. Skolefodbolden, som er blevet en mega succes. 1752 hold var med fra starten i efteråret. En turnering, der er spillet siden 1961. Og godt og vel en halv million fodboldspillende skoleelever har været med gennem årene. Ja, det må sige, det er imponerende. God aktion her, Lukas. Bulut. Fint spil her. Egeholm skolen. Godt arbejde tilbage, må man sige. Vi fastholder presset rigtig, rigtig godt. Så skal vi have ventet lidt. Morten Larsen. Nu til Hans Lind. Dennis Lind, undskyld. Lukas Lea her. Og de er mange bag bolden, de blå. Ja, det må man sige. Det er svært at åbne op. Det er rigtig, rigtig svært at åbne op. Jeg tror igen, nøglen succes, som vi prøver her. Vækse spil lidt fra side til side. Lad os få nogen, der står bredt derude. Det gør Dennis Lind herovre her, kunne måske have fået den. Og så derved komme lidt bagom forsvaret. De vandt 2-0 i deres semifinale. Første kamp. Og Mathias Kjærulf ikke kom på scoringstavlen. Morten Larsen og Kasper Nibling lavede de to mål. Og her er der så en mulighed for E-skolen. Kommer lige langt nok ud i siden. Trækker lidt langt. Ja, ja, præcis. Det er lige ved at blive det gode gennembrud ved Lukas og Nibling. Fint samspil her. Kombinerer sig igennem. Men også dygtig forsvarsspil, synes jeg. Christian Skovsen. Han ligger godt. Han lå faktisk rigtig godt den dag. Det må man sige. Afleveringen her fra Christian Skovsen. Det er også Lukas Lea, der er afsluttet, eller tæt på at afslutte igen. Så sådan kommer nogle fine løb ind i feltet. Det er også ham, der havde afsluttet den før igen i feltet. Det er også nøglen, tror jeg, det er at fylde op. Så det er ikke kun Mathias, der er derinde. Ja, vi sidder herude sammen med Kalle Mindeskolens Tobias Pedersens kæreste. Jeg skal lige høre, Sofie. Tobias lovet, han vil score nogle mål? Nej, det har han ikke. Hvorfor? Fordi han skal spille mere forsvar, han skal spille angreb. Altså, jeg skal lige høre, du spiller jo selv fodbold, har du lige fortalt mig. Altså, hvem kan vinde den her fodboldkamp? Hvad? Hvem kan vinde den her fodboldkamp? Kalle Mindeskolen kan sagtens vinde den. Hvor meget vinder I? 2-0. Hvis de vinder. Tak skal du have. Ja, optimismen. Den fungerer ganske fint. Efter en semifinale, hvor de slog Ungcenter Herning med 3-1. En semifinale, som var lidt for dramatisk, endte faktisk i slagsmål, som vi også så det i optakten her. Tre røde kort. Og en af dem, Mathias Berntsen, fik direkte rødt kort, og det vil sige, at han ikke er med her i finalen i dag. Det er et godt spark. Det er et rigtig godt spark endda. Glimrende afslutning. Lidt ærgerligt nu sidder Ros Mathias Kjærhus derinde. Han er ikke som, lidt som skruet ultra mål, ikke lugter den chance. Og når lægger han til afslutningen ud fra Nibling, fremragende afslutning, at han ender følger op. Fint detalje der igen, Morten Larsen. Jeg synes, han har forsvundet lidt ud af billedet. Jeg synes, han har svært ved at finde nogle rum, hvor han kan kære spillet fra. Skidt aflevering fra Christian Skovsen. Får lukket det godt ned igen, må man sige, med fremragende genpres her. Det er lidt synd, der var ellers lige ved at kunne være en af de omstillingsmuligheder, som de venter på, kan der minde skolen.
Kirsten Bullut. Robin Visti. Lukas Lea, ja. To omgange. Ja, de lukker det altså også for sig selv ved at trække ind begge kanterne. Ja, det bliver lidt snævert. Jeg synes, det er en rigtig god aktion igen af Lukas og Nibling. Hvad er det, de to, der skal ramme nogle ting sammen, sætte nogle ting sammen for at skabe chancer her? Nu får vi lige sparket fra før fra Kasper Nibling. Det er et godt hug. Ja, det er det. Det er en rigtig flot afslutning. Og her, der skal en rigtig, rigtig målrev. Han har været derinde. Spark. E-skolen. Og det kan man sige, det er altså noget, de har trænet og forberedt sig på det her, for der er et mønster i det, de laver løbende derinde, vinket for offside. Godt nok. Jeg må sige, seks også, mand inden. De har rigtig mange derinde. Jeg synes også, at lidt det, vi savner i dansk fodbold, vi mangler nogle gode saver, som vi kalder det, og jeg synes, det er to rigtig, rigtig gode frispark, den før, der ligger på tværs, og også her. Fremragende udførte frispark. En stor ting, det her skolefinalen 2010. En anden stor ting var tilbage i 1992. Det var da Danmark blev europamester med Richard Møller Nielsen som træner. Hans barnebarn er min sanden med. Han sidder på bænken lige nu nede hos Kademindeskolen. Det er Ruben. Her har vi ham. Ja, Ruben, du har jo en meget berømt farfar. Det kan du ikke leve fra. Hvordan er det at være herinde i parken, hvor din farfar har stået så tit og råbt af spillerne? Det er sjovt at være herinde. Og der er god stemning. Ruben, vi vender måske tilbage til dig senere. Vi skal lige op til vores kommentator. Der er jo scoret et mål, jo. Ja, Ruben er måske nok ikke i den allerbedste stemning lige nu, for det var i skolen, der bragte sig foran med 1-0. Et perlemål, må man nok sige, fra Morten Larsen. Lad os lige prøve at se her. Opspillet også rigtig godt. En lille smule heldig, men man må sige en fremragende afslutning af Morten Larsen. Altså, synes ikke, vi har set ham så meget, men det er jo... afvikling og sparkteknik på allerhøjeste niveau. Den første dribling kommer der fra Bullut. Og så følger han jo op, og det rager den op i nettaget. Det er rigtig flot udført, det må man sige. Perlemål fra Morten Larsen, altså. Føring til E-skolen fra Værløse. Sidste års vinder af denne skoleturnering her. Og nu fører de altså 1-0 i parken her, der har spillet. Der er der mange 4 minutter, sådan er det måske nemmere at sige det. Ja, lad os komme en lille tur ned til Ruben igen og høre, hvordan stemningen nu er nede på bænken. Ja, Ruben, nu fik jeg lige afbrudt dig midt i et mål. Det var lidt ærgerligt. Ja, det var meget ærgerligt. Hvad skal de gøre for at komme igen, tror du? De skal presse bolden og mere spille noget hårdere. Hvad har I øvet på derhjemme? Jeg ved jo, du er kommet lidt sent med, fordi der var en, der fik et rødt kort i den sidste kamp, og så kom du med. Var det ikke sådan, det var? Jo, jeg har været ekstraspiller, og så er jeg kommet med på bænken, fordi han har fået rødt kort. Hvordan er det at komme med sådan lige pludselig til en skolefodboldfinale? Det er sjovt. Det er meget sjovt. Har din farfar givet dig nogle gode råd med her inden kampen? Nej, det har han ikke. Snakker I noget fodbold en gang imellem? Ja. Jamen, pøj med det, Ruben. Og det var ekstraspiller Ruben Møller på bænken hos Kademindeskolen, der altså er bagud med 1-0. Spiller helt i blot. Ej, det er sikkert et herligt mål. Det kan jeg altså godt sidde stadigvæk og nyde. Det er jo sådan nogle detaljer, vi lever af. Alle os fodboldelskere. Det må også sige, det er fuldt fortjent. De har sat sig på kampen fra start af i E-skolen, og det med flot fodbold prøver at åbne det med flere forskellige varianter, både kombinationer og indlæg, og en anden mulighed af afslutning udefra, og det var sådan lidt ind i feltet, ikke? Fremover. Gode detaljer også, det er ikke så heldig med afleveringen. Rasmus Schmidt, som du også lige var inde på et tidspunkt, Thomas, det er ikke så meget, vi har set ham. Nej, det er det ikke. Og hvis de skal tilbage her i Kademinden, så skal vi have sat ham mere. Han skal sætte sig selv i scene. Nogle gange, vi kan ikke kun sige, at jeg får i bolden, men også nogle gange gøre noget for fat i den. Både arbejde selvfølgelig, men lige så meget finde de rum, hvor man kan blive spillet.
det er tydeligt de gange, han har den, så kan man se, at det kan ske noget her. Og man kan tydeligt se efter denne første halvleg, som har et minut tilbage i sig, at det spillemæssige, det fodboldmæssige, ja, der er Egeskolen klart bedst, men de arbejder altså godt for det, synes jeg, hos Kerteminde. De kæmper. Kæmper er det bedste, de har lært. Jeg synes også indtil videre, jeg synes faktisk, at de har forsvaret sig rigtig godt. Og har en rigtig god strategi der. Det er jo meget få chancer, de givet væk trods alt. Og var det ikke for en fremragende afslutning i Morten, så Morten Larsen, så kunne det godt se anderledes ud. Toren af Jakob Moltrup. Nu skal det minde skolen. Tolleren her Tobias Pedersen. Og slut på de første 30 minutter. Solen skinner over parken. Også over Egeskolen fra Værløse. På grund af det pragtmål, som Morten Larsen lavede her blot 4-5 minutter før tid. Der kommer det lidt heldigt, havner den ude hos ham, og så banker han den altså med det her venstreben. Ja, fremragende afslutning. Fremragende afslutning. Det kan ses igen og igen. Og det vil det også blive, ikke alene hos familien Larsen, men alle fodboldelskere burde se det mål. Pause i parken. Vi er tilbage igen med anden halvleg. Det var ikke så længe. Ud, så kan man sagtens komme ind igen. I blot er det Kerteminde Skole, der for første gang er i en finale. Det er 17 år siden, at der sidst var et fynsk hold i drengefinale i Ekstra Bladets skoleturnering. Og Egeskolen, som har været i finale de to seneste år, og fire gange inden for de seneste 9 år i øvrigt. De har tabt en gang og vundet en gang af de to seneste, og nu er de altså foran. Før de sidste 30 minutter er drengenes finale her. Parken i dejlig solskin, lækker bane, god forhold og god fodbold har vi fået i de første 30 minutter. Ja, det er svært at se, hvad Kerteminde Skole skal komme tilbage med i den match her. Ja, det må jeg sige. Nu er Morten Larsen lige ved at gentage succesen for første halvleg. Det er jeg meget spændt på, om de overhovedet kommer tilbage for det. Men igen, de skal rykke spillet meget længere frem. Ture, flytte mange flere spillere op og kan fastholde det op. Enten det, eller så skal de være heldige at komme med på en hurtig omstilling. Men jeg synes ikke rigtigt, vi har set, om de har den fart op foran til at tro Egeskolens bagkæde. Bullet med bolden her, nummer 8. Nummer 2 er det Christian Skovsen. De har haft meget succes med højresiden i første halvleg. Egeskolen, Dennis Lind ligger helt yderst. Og det er meget fornuftigt og også tålmodigt bold. Ja, hvad skal de gøre nede på Kerteminde-bænken? Hvad er det, de har snakket om i pausen? Det kan vi passende spørge Mette Andersen om. Hun er nemlig holdleder for Fynboerne. Mette, du følger selvfølgelig intenst med her, men hvad har du sagt til dine drenge i pausen? Jamen, vi er nødt til at lægge højere op på dem. Vi ligger alt for langt tilbage, og det er egentlig heller ikke det, vi aftalte, vi skulle. Vi har faktisk aftalt, at vi skulle ligge noget højere på dem, og drengene de kommer til at trække sig tilbage, så de ligger en 4-5 meter fra deres mand. Og det er nok, fordi de ligger i en formation, som de ikke havde regnet med, altså fordi deres baks, de skubber højt op. Men ja, det er primært det, og så har jeg sagt til dem også, at vi er jo simpelthen nødt til at løbe for det. Altså, de har 30 minutter tilbage, så det der med at stå og slå ud med armene, det kan vi ikke bruge til så meget. Hvem er det, der skal ind og tage ansvar nu? Jamen, det er der flere, der skal. Generelt vores midtbanefolk, de er nødt til at tage noget mere ansvar, ikke? De har lidt for stor respekt for de andre, og de er også gode, selvfølgelig. Og noget ældre end dem jo. Men de er bare nødt til at tage noget ansvar. Men altså, så har vi selvfølgelig også rost dem for de ting, jeg synes, der har kørt fornuftigt, altså.
Jeg synes egentlig, vores defensiv har stået rimelig godt. Altså vores forsvar og målmanden har egentlig også gjort det, han kunne. Man kan sige, det er mål, der bliver scoret, der er ikke så meget at gøre ved det for ham. Tak skal du have. Ja, der var både Rosa Ries fra Mette. Og flere, der skal tage ansvar på det blå hold. Det er der faktisk mange, der gør hos de hvide. Det synes jeg. Jeg synes, der er mange spændende. Jeg synes specielt nummer 7, Louis Lea, der tilbyder sig godt i midten der. Ligger og finder gode rum. Kommer med i feltet. Cirkulerer bolden godt. Hulut nummer 8. De har været meget i øjnefaldene. Og ikke mindst nummer 9, Nibling, synes jeg. Det er de mest i øjnefaldene. Selvom Morten Larsen blev skrællet lidt op til at være den store kreatør, så et par gode afslutninger. Jeg synes ikke, vi har set helt så meget fra ham. Godt tænker mig at se lidt mere. Det er Lukas Lea, ja. Og ikke Dennis Lind ude på højrekanten, som jeg har sagt, det er ham, der er gået ud. Så er det smidt Mathias Artvig over til højre, og så trækker Nicolai Larsen ned til venstre. Anføreren Martin Fisch. Og styrer det ubeklageligt jo. De har ikke haft noget rigtig god bold frem. Det er godt indløb. Mathias Fisch, eller Martin Fisch, han lukker rigtig godt af. Er ikke rigtig blevet presset defensivt, kan man sige, men at formået at holde presset på dem højt, det skal man også have rigtig store kvaliteter for at kunne gøre. 14. Rasmus Møller hos Kjellemini. Han arbejder hårdt på lut, må man se, ud over pindespillet sammen. Robin Visti. Martin Fisch. Og Christian Skovsen. Det er jo altså 10. klasses elever fra Værløse. Hele banden. Og det betyder selvfølgelig noget at være et år ældre, det må man sige. Også på det nu. Det er klart, at på pigerne, som vi snakker om før, der er det endnu mere udtalt, men det betyder også noget her, det er års forskel. Specielt hvis man har nogenlunde samme færdighed og så videre, så er det klart den fysiske forskel i duellerne, der kommer til at være afgørende sådan en kamp. Ja, jeg står herude sammen med Egeskolen og Egeskolens Morten Larsens kæreste, Nadja. Nadja, skal lige høre. Altså, er det ikke hårdt at have en kæreste, som alle pigerne nu er helt vilde med, fordi han scorer i mål? Næh, jeg ved godt, han er vild med mig. Så sådan er det. Alle drengene er også vilde med dig. Næh, egentlig ikke. Jeg synes i hvert fald. Er du også vild med fodbold? Ja, jeg spiller selv fodbold. Er det også derfor, I kender hinanden? Ja, vi spiller samme klub. Hvor har I mødt hinanden? Hvad? Hvor har I mødt hinanden? Undskyld, hvad for noget? Hvor har I mødt hinanden? I Leder Smørums fodboldklub. Og så på E-skolen begyndte vi at snakke meget sammen. Og så var der også noget med, I var en tur i Barcelona? Ja, i vores klub skulle vi til Barcelona. Det var der, vi begyndte at snakke sammen. Er han en dygtig fodboldspiller? Jeg synes, han er rigtig god. Tak skal du have. Så blev vi også lige involveret lidt i Morten Larsens mere private liv. Jeg tror, det bliver svært for Katarvinde Skole at komme tilbage. Selvom det er dem, der har et mål op, så bliver det stadig presset tilbage. Og har ikke rigtig noget at skyde med at sætte ud til. Fremme afdervendinger på Lut. God bold ned. Og et rigtig aggressivt gennembrud lige penge at se. Kasper Nibling i billedet her. Nummer 6 er det Mathias Artvig. Fleksibel spiller. Venstre i første halvleg, højre anden halvleg. Altid godt på de her multifunktionelle spillere, må man sige. Ken Hansen tog vi lige billede af kampens
dommer. Superliga-dommer også. Og igen, Egeskolen bygger op med Robin Vesti og Martin Fisch. Over muligheden til Nikolaj Larsen på venstrekanten. Ja, det var en fin bold frem, må man sige. Og et godt løb i dybden. Nu har lavet 6 mål i turneringen, Nikolaj Larsen. Som vi har billedet her. Hvis han har været indskiftet hele tiden, så må man sige, så er det stærkt. Se, han har været... Der er Morten Larsen. Ja, det er godt brudt. Der kan man se, at han har fint blik for det. Det er ikke mange lige den sidste kvalitet i bolden ud til Mathias Bjerg derude på til siden. Og så her. Fremragende brudt. Og for spark til Kataminskolen. Kan det minde? Det var her, Kim Larsen voksede op i øvrigt. Og det er Richard Møller Nielsen, landstræner i 92. Bor. Det gjorde Amanda i øvrigt også. Larsen. I kamp med den anden tier, Rasmus Schmidt, som vi ikke har set så meget til. Ej, jeg synes, de har travlt med at forsvare sig, og det er klart, det er Rasmus også. Så der bliver måske ikke det helt store overskud til at udføre de offensive aktioner, men når man er nødt til det, de har jo 20 minutter at gøre godt i. Skift. Mathias Artvig på højre kanten. Godt træk i første omgang der. Og så er der flere muligheder. Han kan ikke rigtig komme på skudhold, Lukas Lea. Så forsøger han altså at spille den bagud til Mathias Kjærulf. Ja, det udover det er frækt, det er også lige været effektivt. Det var lige før, de trådte hinanden over tæerne tre mand i feltet, som vi kan se her. Fremoven trækker Mathias Artvig. Der står de tre mand. Det er lidt for snævt. Skal de prøve at afslutte? Jeg synes, de spiller med stort overskud i skolen. Jeg synes egentlig ikke at sætte dem på spil her, Martin Fisch. De skal egentlig bare lade bolden gøre arbejde og stille og roligt lade Kataminerskolen spille og løbe rundt i de her gode kombinationer, som de har. Så kommer åbningerne stille og roligt sidst, det er jeg ikke i tvivl om. Når de begynder at blive rigtig, rigtig trætte. Rasmus Møller. Så er der altså en mulighed der for Kataminen. Godt kommet ud af Mehmet Baktas. Fremragende målmandsspil. Den ene, den chance måske, der var. Jeg synes nu egentlig, han lavede rigtig godt træk. Men det er et godt målmandsspil. Han er meget, meget påpasselig og hurtig ude i ham. Og lukker vinklen rigtig godt ned i forhold til afslutningen. Og så er der til gengæld en kontramulighed her. Det er Bulut. Skal han miste lidt før. Og så har de blå sig op muligheden. Kontramæssigt. Hadjali. Det er langt træk. Det er lidt for langt. Og igen, så kommer han ud. Mehmet Baktas.
en af de tre på E-skolens hold, der var med til at vinde den sidste turnering. Og se her, det er en sikker sidste skanse, de har her. Det er et rigtig godt træk, det må man sige. Men fremragende ungdomsspil. Ud og gøre sig stor og hurtigt og aggressiv derude. Med Tobias Petersen, der havde muligheden. Larsen, Kasper Nibling. Man kan godt se på Morten Larsen, han har altså en utrolig spilforståelse. Ja, det har det er også nogle naturlige bevægelser. Det ligger meget naturligt for ham at lave de ting, han gør. Han har nogle meget, meget flotte individuelle færdigheder på det tekst nu. En rigtig, rigtig god venstrefod. Og som du selv siger, et rigtig godt blik for medspillerne. Og lige aggressivt nok fra Lukas Lea her. Så er det et tydeligt eksempel på den her aggressivitet og indsats i duellerne, som E-skolen giver. De giver lige lidt mere og stemmer rundt. Det er ikke kun det spillemæssige. Så er der pause til Mathias Artvi. Og ind kommer med nummer 12, Nikolaj Pedersen. Vi har her. Der er Artvi. E-skolen Frederik Blatt. Og kaster indkastet. Det er godt. Set og et godt træk. Det fortsætter. Med afslutning fra Nikolaj Larsen. Det er godt. God aktion over fra Mathias Kjærhulf på højre kanten. Ja, dejligt, dejligt aggressiv, det må man sige. Det er fremragende. Sådan ikke får lige lidt mere ud af den, lidt bedre valg. Jonas Solund. Simon Kildegaard. Ja, herude hos Akademineskolen, det kan godt være, at Akademien inde på banen har lidt problemer, men herude på tilskuerpladsen, der har de altså ikke de helt store problemer endnu, fordi Nana, I er ikke meget for at give op herude. Sidste. Er I med holdet helt til det sidste? Hvad? Er I med holdet helt til det sidste? Helt til det sidste! Hvad skal det lyde herfra? Må jeg lige høre, hvordan det lyder, når I bakker rigtig meget op? Må jeg lige høre, hvordan det lyder? Kærtevinde! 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 Ja, liv og glade dage for elever fra den fynske købstad tæt ved Storebælt.
Og indskiftning igen hos E-skolen med nummer 14. Mark Stikmann skal ind. Mark skal ind i stedet for Christian Skovsen. Og Mark Stegmann, en af de mange, som spiller i Leder og Smørum på E-skolens hold. Mathias Kjærhulf. Han har en god fysik, jeg synes, han brugte den godt i to tilfælde, ligesom før. For at rade bolden til sig, og så er det lige færdig at blive lidt fremadrettet. Kommer de altså lige den tand hurtigere ind på bolden. Det her tilfælde Lukas Lerager og Morten Larsen kikser afleveringen til Mathias Kjærhulf. Jeg synes, de både kommer hurtigere og hårdere ind på bold og krop i de her dueller. Og vinder stort set dem alle sammen og kommer først. Jeg synes også, Bolut har virkelig arbejdet hårdt i de dueller derinde, det vil jeg sige. Jeg har i hvert fald klart overtaget på midten, derinde Bolut, Morten Larsen og Lukas Lea. Også det, vi var inde på, også mere fysik er der i dem. Der er mere fysik. Jeg synes nu også, at i selve spillet på bolden, synes jeg også, at de har flere færdigheder end spillerne fra Kataminderskolen, men det fysiske overskud, det betyder meget. Sidste 10 minutter af drengenes finale. Skal det være her? Det er det nu hos Lukas Lea. Åbning ud til højre. Det bliver Lea, der afslutter, og det gør han. Om det er heldigt eller frækt. Eller var det Kasper Nibling? Det var Lea. Det var Lea, ja, det var han. Og dermed altså foran med 2-0 i skolen, og må ikke den finale her så blev afgjort. De har været spildominerende, de har været meget mere på bolden. Jeg tror, prøv at se her, fremragende afslutningsspil, holder tempo, rigtig godt træk, ned og lægger tryk på firebarkæden, spiller bolden på et helt rigtigt tidspunkt, og får den fint igen her. Og som du så siger, om det er held eller frækhed, det ved jeg ikke. Det er godt spillet. Det er i hvert fald fremragende spillet, og så ligger den derinde, og så Lukas har jo ret, kan vi sige. 2-0 altså til E-skolen for Værløs, som nu ser ud til at gentage triumfen fra sidste turnering. Så længe man kun er bagud med 1-0, så kan der ske, ligesom vi så chancen før til Tobias Pedersen. Så kan alt ske i fodboldkamp, men nu tror jeg også, den er lukket. Det må jeg sige. Det kan godt blive 3-0 her. Der kommer måske mere. Og hvem følger op? Der kom så topscoreren Mathias Kjærhulf op på 32 mål i turneringen. Og et fuldstændig dødhamrende træt og splittet Fyns hold. Ja. Det må man sige. Det er de sidste ressourcer, der bliver trukket ud af dem nu. Nu er de helt færdige. Og også her både, kan man se her. Fin bold ind. Der synes jeg, han er, hvor jeg savner ham lidt sidst i forhold til at følge op på en afslutning, Mathias. Så han viser lidt instinkt som målrev. Kasper Nibling med afslutningen. Først der bliver pareret af Claus Baslund. Og så scoringen ved Mathias Kjærhulf. Og sådan en rigtig forret mål. Ja, det er det. Ind i boksen, og så ligger han bare der og venter på, at der skal ske et eller andet. Og jeg synes også, vi har set et eksempel på gennem hele kampen, hvor han egentlig har været, hvor han skulle være. Der var lige en enkelt gang i første halvleg, hvor Nibling også havde en rigtig god afslutning, hvor han skulle have fyldt op.
straffespark til Kademinde. Igen mere aggressivitet i det. Og de er færdige, de stakkels knægte fra Kademinde. Det er fremragende spil, hvor man siger ikke igen. Jeg synes faktisk, at Morten Larsen er rigtig god til at råbe nogle bolde og læse, hvornår han skal sætte presset ind. Og spiller en rigtig fin dolt ud til Mathias Kavel, for det synes jeg er intelligent. Og løfter den tilbage til stangen, hvor der skal være en. Det er i hvert fald sådan, de fleste aftaler er. Og det er lige før, han lige blevet for lov at afslutte med en scoring. Det gør han ikke, han skal ud. Og ind i stedet kommer igen Dennis Lind. Relierer lige for næsen af eleverne fra hans egen skole, Morten Larsen. Det er altid godt at gøre det over for fansene. Jeg synes, det er rigtig flot spil fra E-skolen gennem hele kampen, og har vist ud over det her fysiske overskud med vis, så synes jeg også, at de har flyttet bolden fantastisk, og rigtig, rigtig mange fine kombinationer op igennem det hele. Jeg synes, de har haft nogle fine tanker med, hvad de godt kunne tænke sig, det havde været tydeligt at se. En bullet, der lige missede lidt. Rasmus Schmidt. Gode detaljer. Lidt af det, vi har savnet lidt før. Har ikke helt fået lov til det. Er også blevet lukket effektivt ned. Det skal vi selvfølgelig også huske. Men der var lidt af det, vi eftersøgte. Vi står herovre sammen med Egeskolens Dorthea, som er lærer på skolen. Hvordan har I planlagt at fejre det her? Jamen, vi kører i busser tilbage til skolen nu her om lidt, og så i næste uge, eller om et par uger, så holder vi en fest, en forårsfest for skoleelever ude på diskoteket Skovlund. Altså, hvad gjorde I sidste år? Der fejrede I det vel med det samme? Ja, der var de alle sammen på disco og var enormt trætte, og ja. Ja, og nogle af spillerne, de var simpelthen så færdige, så vi synes, det var synd at fejre det på den måde i aften. Så der bliver altså først fest i en gang i maj måned? Ja, det gør der. Ja, helt sikkert. Det er en god fest. Det tror vi. Vi plejer ikke at være med til det, men vi sender eleverne afsted, de plejer nogle rigtig gode fester. Tak skal du have. Så er der discofest i Skovlunden. Om på 3-0. Måske mere. Ja, Thomas, der er mange gode spillere på det. Hold her, hvem er der nogen, du sådan sidder og siger, ah, det kan vi godt. Det kunne vi godt tænke os at se lidt mere til. Ja, det synes jeg. Jeg synes, at der er flere specielt på E-skolen, som har øjenfald. Jeg synes, at Lukas Lea fra nummer 7 derinde centralt har vist fremragende indløbende færdighed. Jeg synes, han har godt drevet bolden. Jeg synes, han har været god til at holde gang i bolden. Jeg synes, at han har mange dueller, har haft et godt presspil, som var vigtigt. Jeg synes selvfølgelig, Morten Larsen også er øjnefaldende på sin teknik og sin spilintelligens. Og så Nibling 9'eren, synes jeg. Det er dem, som er mest i øjenfaldende. Nibling også med godt drev og god til at se løbende og tage løbende. Men i forhold til at være inde omkring hos 16-17 landsholdet, så er jeg jo nødt til at sige, at der er et stykke nu. Men alle har muligheden, hvis de træner hårdt og godt hver dag. Tre minutter resterer der. Thank you.
synes jeg også, hvis man kigger lidt på det også, at nummer 8 på Lut har også været vigtig for Eskolen i kampen her. Det, når jeg sådan tænker det igennem, han har virkelig... Åh ja, der kommer lige et lille mis fra Kademien. Okay, Nikolaj Larsen er en mulighed. Ja, det var lige at blive farligt. Men hvis vi lige skulle gøre Pelut færdig, han synes jeg har lukket rigtig godt ned og været rigtig god til at fastholde bolden og sætte tingene i gang for Eskolen. Det har også været en vigtig spiller for finalen her. Eller for Eskolen i finalen. To spillere kom ind for Kademien i de sidste minutter. Anton Vittrup og Morten Nikolajsen. Hadi Ali er på spil. Og igen også meget hurtigt kommet ud. Mehmet Baktas. Ja, rigtig godt indgreb, det må man sige. Synes også, at Hadi Ali, som har været topscorer, eller som er topscorer for Kademien Skolen, han kom lidt i menneskehænder ved Martin Fisch og målmanden Mehmet. Morten Larsen. Og det er ellers meget godt drejet rundt af Mathias Kjærhulf. Til hjørnespark. Aktionen her fra Nikolaj Larsen. Og 1 minut er der lagt til her tiden. Tæt på et anførermål her for Martin Fisch. Og nedtælling til det ultimative for E-skolen. Vinder af Ekstrabladets skolefodboldturnering 2010. Den turnering, som de også vandt sidst, den blev afholdt november 2008. Kasper Nibling. Finalens sidste spark. Slut på drengefinalen, og altså en ny